denne video vil jeg bevise sætning 1a. Sætningen hedder: antag at store f1 af x er en stamfunktion til f af x, så enhver funktion på formen store f af x er lig med store f1 af x plus k, hvor k er en konstant også er en stamfunktion til f af x. Dette vil sige, at når en funktion f er repræsenteret ved en regneforskrift, for eksempel ved f af x er lig med 2x i anden plus 2x plus 7. Denne regneforskrift har en udspringende stamfunktion, altså en umiddelbar stamfunktion, der hedder store f af x er lig med 2x i tredje delt med 3 plus x i anden plus 7x. Men ud fra denne stamfunktion kan der være uendelig mange andre stamfunktioner, da konstanten k kan være hvad som helst. I den øvrige stamfunktion var k 0 og derfor ikke tegnet med. Hernede er der et andet eksempel, hvor store f af x er lig med 2x i tredje delt med 3 plus x i anden plus 7x plus k. Og hvis funktionen bliver sat ind i et diagram, vil k kunne ændre maksimum. Som vist her har vi en funktion, der hedder x i anden plus k, som er den blå funktion set i diagrammet. Hvor ved at vi rykker på k, som I kan se heroppe, som er 7 lige nu, ændrer vi den, vil funktionen ikke ændres. Dog vil den rykkes højere eller længere ned via y-aksen.